Så er det nu, at Paradise vinder det hele. Mikkel er på. Mikkel er blevet godt kokke nu. Så må vi se, om man kan klare presset. Jo. Så kommer hold eneste kvindelige medlem. Spiller rigtig godt. Og hun har hver opgave for sig lige nu. Ja, det var sådan en fejl. Og det der så sker er, at Mountain View vinder det her spil, men Paradise er stadigvæk vundet